I forhold til, når vi kommer frem, så får vi en kæmpe hjælp her, at vi har en detektering i given zoner. I forhold til det traditionelle sprinkleranlæg, så bliver det et stort område, men her bliver vi meget mere specifikke, og det betyder, at vi kan indsætte meget mere målrettet efter den givne zone, og derfor sparer vi utrolig meget tid på at kan man sige, køre indsatsen op på et niveau, hvor vi skal for at kan slukke den her bibrand. Man kan sige, at det her det er resultatet af en brand. Skalerer man det op til en p-killer, ja, så kan vi jo se her, at et warning-system, som kan kaste branden inde og give os noget tid, når brandvæsenet kommer, det er alfa og omega. De biler, vi ikke ser her, de har altså ikke lidt nogen skade, og man kan se her, branden, den her bil, har i hvert fald været meget begrænset.